Det her det er om navngivning af organiske forbindelser. De organiske forbindelser, dem kan man dele op i de her 3 grupper heroppe. Hvis de har en binding, så hedder det alkaner. Har de en dobbeltbinding, så hedder det alkener. Og har de en trippelbinding, så hedder det alkyner. Og her kan vi så se de endelser, som man sætter på bag efter stofferne, hvor at hovednavnet er dem, der står her, minus det AN, der er sat bag på heroppe af. Det første man gør er at finde den længste kæde i ens forbindelse. Derefter så kigger man på, om man har enkeltbindinger eller dobbeltbindinger, eller der kunne også være en trippelbinding. I den her forbindelse har vi så en dobbeltbinding, den sidder i første led, så derfor så behøver man ikke skrive noget ned til den, hvor den sidder henne, fordi så vil den komme til at hedde but1, og det vil være træls. Han derimod sidder de to, så den hedder but2, 1. Det næste man så gør, det er så at kigge på vores sidegrupper her. Her tæller vi fra starten af, hvor der vi havde vores dobbeltbinding. Så kan vi tælle frem til, at den sidder på atom nummer 3. Så kommer den til at hedde 3. Så kigger vi på, hvor mange kulstoffer der er i sidegruppen. Der er kun én, så vi finder et kulstofatom. Det er så metan. Alle sidegrupper får så endelsen YL, som den her den kommer til at hedde metyl. Derfor bliver vores fuldnavn for den her. Den kommer så til at hedde 3-metyl-buten. Vi starter med at finde den længste kæde, som er her, og den er på 6 atomer, så kigger vi næst, om der sidder en dobbeltbinding, og det gør der lige her på nummer 2, så den hedder hex 2,1. Det næste vi gør, det er at se på sidegrupperne, og da den første den sidder på den tredje binding, så kommer den til at hedde 3, altså etyl, fordi der er 2 kulstofatomer, og når den sidder på en sidegruppe, så bliver det til yl i stedet for 1. Den næste sidegruppe, den sidder på fjerde binding, så derfor kommer den til at hedde 4-etyl. Hele navnet for den organiske binding bliver så 3-etyl, 4-etyl og hex 2,1.